Lige her, der holder vores Volvo V60 D4 Inscription med 190 heste, en diesel og 8-trins automatgearkasse. Og det, der lige gør, at den her den er lidt sjov, det er, at den har den flot farve, der hedder Denim Blue. Jeg synes, det er en vildt flot farve. Den er lidt svær lige at tage billeder af, men den står rigtig godt til bilen. Men prøv lige at følge med her, og så prøver vi at gå igennem, hvordan den er. Der er som sagt tale om en Inscription-model. Det vil sige, det er sådan set Volvos topudstyrsvariant inden for luksus, hvor man kan sige, at du kunne også have valgt den anden vej, og så sige, at jeg vil have en, der er lidt mere banditet. Jamen, så har man R-design. Vil man have standardudgaven, jamen, så hedder det Momentum. Så man starter ved Momentum, og så tager man stilling til, om man er til luksus, eller om man er til banditet. Og vedkommende her har været til luksus. Den hurtige måde lige at se det på, at det er en Inscription, jamen, det er den blanke liste her, rundt om grillen, og også de lodrette lister nedad her, de er også blanke. Og så har vi også de blanke lister langs sideruden, og den blanke bøjle på taget. Det er sådan lige en hurtig måde at spotte, om det er, hvad udstyrsvariant det er. Hvis den her nu havde været sådan en silkesøl, mat sølv, og det her endelig har været blanksort, jamen så har det været nærdesign, og også med sort liste omkring ruden. Den er med fuld LED. Den, der hedder mid-level-lygten, den har Thors hammer her, hvor det er LED-lys. Når den møder en modkørende, jamen så blænder den selv lampen op og ned. Det vil sige, at den kører enten med langt lys eller kort lys. Og man kan altid lige se det herinde. Man kan også få en, der hedder high-level. Så er den med dynamisk lygte, det vil sige, så blænder den aldrig ned. Men den her, det er den, hvor den blænder op og ned med forlygteren. Så du skal ikke tænke på noget, når du møder en forankørende eller en modkørende. Så er den med 19-tommer hjul, Volvo-fælge, på Michelin-dæk. Fint med mønster. Jeg er helt vild med den her Denim Blue. Jeg har også haft en R-Design 1.1 T8 plug-in-udbud. Fed model. Også bagvanden her, den er en pæn bil. De var godt humør, den der, de designede den. LED-lygteren bag også. Lige se, det kører ned her. Så kan den åbne bagklappen med foden. Det er sådan noget, der altid lykkes, når man ikke har kamera tændt. Men man skal som groft sagt tage foden ind under den der, og så trække mod venstre. Stille og roligt. Jeg skal prøve. Og så er det selvfølgelig en fordel at have nøglen på sig. Der kom den. Fint stor bagagerum også. Også et pænt bagagerum med den her. Det er ikke sådan et, der er helt maltrakteret. Skal vi se, om vi kan lukke igen. Ej, vi må ellers lade være med her. Der kom. Jeg skal så længe over til venstre. Man skal lige blive kærester med dem. Igen de 19 tommer hjul. Sådan rent kosmetisk, jamen, så står den sådan set fint. Altså, den er jo fra 5. måned 2019, og har kørt knap 42.000 km. Den har nogle få små stenslag, hvis man lige kigger her. Men det kan man næsten ikke undgå. Eller det kan man ikke. Det er så nemt. Også nede i forkofangeren. Ikke noget, der er vildt. Forruden, den ser sådan set fint ud også. Og venstre forfælde, den er også fin. Så fandt jeg lige lidt herovre ved bagdøren. Når man lige åbner her, så har de altså været på noget på et tidspunkt. Kunne man lige duble lidt med laks til for at lave pænder. Heldigvis sidder det, hvor det gør. Og det samme gør sig lige gælden der. Men det er nu absolut ingenting. Og venstre bagfælge er også fint. Og kigger man sådan lige på bagkofangeren, så er den sådan set også okay. Der vil jo være lidt brugspor. Den har lige lidt der, men det går nok ikke meget. Og jeg synes også, at jeg spotter noget lige her. Ja, der. Men igen, fra 2019 har gået knap 42.000. Det er sjældent, de går 100% fri. Hvis nogen siger, at de står ligesom nye, så skal jeg altid tage jagt. Det gør de ikke. Højre bagfælge her er også lige et lille mys et sted. Der. Kunne man også lige lappe lidt. Og så har jeg jo været udsat for det samme med den her døråbning. Ja, der. Igen, det kan man lige lukke lidt af med en lakstift. Og højre førfælge, den har også været på. Jeg har vi lige hernede. Og så kan I se, at de har lukket lidt af med en lakstift der. Det er sådan lige det kosmetiske på den. Så alt i alt ude for årgangen. Og 42.000 km på klokken. Så vil jeg sige, at i hvert fald den er middel til den pæne ende. Den står altså flot i lakken også. Kabinen og så videre er også pæn.
Det er jo med sort læder i sådan en her. Man kunne også få en med lyslæder, det er jeg helt vild med, men det er lidt det del af vandet, har jeg fundet ud af. Sort kommer aldrig galt af. Man er jo lidt nørdet, når man går i til daglig. Og inscription sidder den her. Så man kan flytte lidt rundt på her med lændestøtte og flytte op og ned. Så ja, den er jo med pilot assist. Det vil sige, at når man slår fartpiloten til, så kan man faktisk også vælge at få den til at hjælpe med at køre midt på vejen. Og også sådan lige hjælpe med at svinge lidt. Altså, der er ikke 100% selvkørende, men det er ikke sådan, det er helt skævt at sige, at den godt kan køre lidt selv. Det kan. Så er der fyr i. Og der er Volvo On Call. Og Volvo On Call, det er sådan set en app, du downloader til din telefon. Og derefter, så kan du sådan set se, hvor din bil den holder hen, og du kan sige, hvornår du gerne vil afsted. Du kan også gå ind og lægge nogle ruter ind på din navigation, som du gerne vil ud og køre. Så man kan sidde og forberede sig der, og man kan også sørge for bilen en driftsvarm, når man er ude i den, ved hjælp af appen. Det er sådan set rigtig fint. Men nu går vi heldigvis en varm tid med. Jeg synes også sådan noget, som vi har hernede, er. Det er lækkert. Og så der er Sensus navigation i den. Nu er bilen slukket, så det bliver nok begrænset, hvor meget vi kan vise. Her kan man lige gå lidt ind i hjernen igen og se, hvad er der egentlig i bilen. Og gå til den anden side også. Hvad er der udstyr? Tyverialarm er jeg også i den. Man kan også gå op i hjernen af bilen, den sidder deroppe. Og så i nogle indstillinger. Nu ved jeg ikke, hvor meget vi kan få lov til, når den er slukket. My car, førerdisplay, informationer. Vis kort. Det vil sige, når jeg starter bilen op, så er navigationskortet sådan set herinde i instrumenteringen. Men her er masser af ting, man kan sidde og hygge sig med. Men altså i grov træk, så kan man sige, hjemknappen det der. Og så er det ellers bare at gå i gang med at sidde og hygge. Fordi at der er mange muligheder. Det var sådan lige lidt om vores Volvo V60 D4 Inscription fra 2019. Kører knap 42.000. Så alt i alt, rigtig fin bil. Det vil jeg sige. Kører super godt. Og kunne man godt tænke sig lidt mere kraft, jamen så har vi fået rigtig mange af dem Polestar optimeret op i Volvo. Så får de 200 heste i stedet for 190. Og de får 40 Nm mere. Og gearskifte og speedresponsen bliver også noget andet, så det er ikke sådan noget ingenting, kan man sige. Det er jo egentlig en fabrikstuning, men det er lovligt. Den bliver synet med det bagefter, og det kommer til at stå i papiren på bilen, så der er ikke noget at komme efter. Alt det er lige, som det skal være. Og det laver vi Volvo. Men det kan vi godt anbefale. Så, men var det her noget for dig, så tør vi ikke tage fat i os. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57. Det var 54, 55, 56, 57. Og mit navn, det er Michael Risager, og jeg har Carsten Risager. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.